og velkommen til den her YouTube-video. Long time no see. Jeg har ikke lavet YouTube-videoer i mega lang tid. Grunden til at lave den her YouTube-video, det er fordi, at der sker noget stort i mit liv lige nu, som man nok kan fornemme på titlen. Og det er simpelthen, at jeg skal købe mit eget hus. Jeg har været til fremvisning i dag, og jeg er 99% sikker på, at det bliver det. I hvert fald, hvis jeg kan, at mit bud går igennem. Og jeg vil bare lige sådan give udtryk for min første tanke vedrørende det her hus, som er, at det er så hyggeligt og så flot. Det var virkelig, virkelig flot. Nye vinduer i hele huset. Relativt nyt tag. Fin og nyere varmekilde. Der var ikke rigtig det helt store, der sådan skulle lave, sådan det skulle have en klat maling, og så nogle små finjusteringer, hvis man kan kalde det det. Det er i hvert fald indflytningsklart. Det er 109 kvadratmeter, så det er jo ikke det største hus, men det er jo godt til lille mig. Og en fin have med mulighed for noget terrassemiljø og noget havemiljø, hvis man er til det. Jeg er mega positivt overrasket. Jeg har kigget på det i nogle dage, og jeg synes, det var for det første rigtig flot. Det ligger et godt sted, synes jeg. Det ligger 3 km fra centrum, men det ligger også sådan, at man har en nabo på hver side, og så er der også bare mark, og det er ikke en hovedvej, så der er ikke sådan super trafikeret, måske i nogle sæsoner, da det ligger ud til et gods og en kro. Men i det daglige vurderer jeg ikke, at der vil være et rand af mennesker. Og så har jeg jo bare fundet ud af, at jeg sætter vildt meget pris på at bo ud til landet, altså noget mark, og ikke bo inde i en by. Så det opfylder det hus. Og det var bare super flot, og jeg kunne bare se mig selv i det, og jeg begyndte nærmest at indrette det, inden jeg allerede var gået derfra. Men det var også en kæmpe omvæltning. Det er mit første køb, det er min første rigtige investering. Og det er jo også en større økonomisk post, selvfølgelig. Men jeg håber virkelig, at jeg får det. Og så glæder jeg mig egentlig bare til at komme i gang med at designe, skulle jeg til at sige, og rykke ind og gøre det til mit eget. Og forhåbentlig skabe et hjem, der bare skriger mig, hvor jeg kan have alle mine kære på besøg. Min familie, mine venner, veninder, min lille, nu vil jeg kalde hende niece, ikke biologisk, men det kalder jeg hende, som lige er kommet til verden. Så ja, jeg glæder mig til at fortsætte den her video, og forhåbentlig så bliver næste klip, at jeg har lagt et bud, og at det bud forhåbentlig er blevet godkendt. I dag er det tirsdag, og i går fik jeg altså nøglerne til mit hus. Og det her, det er altså mit nye hus. Det er en murmestervilla fra 1910. Og ja, jeg tænker egentlig bare at give en lille empty house tour til at starte med. Så herude, der har vi altså en overdækket terrasse, som simpelthen går fra køkkenet. Og så er der noget skurværk herover, som er henholdsvis fyrrum og et lille vaskerum. Og der er gennemgang til forhaven rundt om huset. Og her der er der altså til skraldespanden, cykler, ladeboks. Og så har vi baghaven her. Der er også noget terrasse. Der er et skur om bagved til et havegrej. Og altså bare en super fin græsplæne. Og så kommer man altså ind af hoveddøren her. Og der starter vi lige med en radiatorskjuler. Og så har sælger altså været så sød at lade det her hænge. Det er altså et bykort over Sakskøbing fra 1889. Så huset er faktisk ikke engang på det her billede, men det er meget hyggeligt. Så er der trappen op til første salen. Og så har de lige lavet en knærække hænge og en skoreol hænge og et nøgleskab. Og vi gik allerede i gang i går, så der er lidt forskellige materialer. Men her fra gangen, så kan man altså gå direkte ud på badeværelset her.
Super fint. Der er, ja, det der nu engang skal være. Plus så er der faktisk en håndklædevarmer, som er blevet godt varm fra i går. Brus. Og ja, så har vi altså bare et super fint og lyst enkelt badeværelse. Store vinduer, stort spejl. Ja, og så går vi fra gangen her og ind i stuen. Og der er jo lidt ekko, fordi der ikke er nogen møbler her. Men der har jeg altså 3 vinduer ud til vejen derude. Her kommer der til at være spisebord. Nede for enden kommer der til at være noget skab-halv vitrine. Og så har vi altså et hak her, som kommer til at være sofaafdeling. Der kommer sofaen til at være herover, og så kommer jeg til at arrangere noget med noget fjernsyn herover. Og igen, store lyse vinduer. Der er et flot lyst loft og et rigtig flot gulv. Så det er super. Så det eneste, vi skal herinde, det er faktisk at male. Og det er så det, vi skal i dag. Vi har gangen der, og så går man altså herud til køkkenet, som er dejligt stort og enkelt. Der er linoleumsgulv. Vi har køleskab, og så er der i gåseøjne kun under opbevaring. Der er ikke overskab, der er kun skuffer. Og en M-hætte, alle de essentielle ting her. Lige lidt snacks fra i går. Og så er der altså lige et hak herover, hvor det fortsætter inde under trappen. Og der har vi så lige 3 overskab, men det overlever jeg nok lige. Jeg kan i hvert fald nå det hele. Og der har vi opvasker og vask og det hele. Igen, godt lysindfald. Og så har vi altså glasdøren her ud til den overdækkede terrasse, som jeg kommer videre til. Så er vi altså gået op ad trappen ned fra gangen. Og der er lige noget rapport her og et nyt gulv. Det skal lægges heroppe på første salen. Der er lige et vindue ud til baghaven. Og som man kan se, så har jeg altså bare en mark som nabo bagtil. Her på første salen, der er der 3 værelser og et indbygget skab. Herinde til højre, der er master bedroom. Der er indbygget klædeskabe, og der er allerede blevet taget det gamle gulv af. Så det skal have et nyt gulv og males. Og herover til venstre, der har vi 2 små værelser. 2 mindre værelser. Der skal også et nyt gulv og males. Og de er egentlig bare identiske. Og herinde, der tænker jeg, at der skal være kontor, hjemmearbejdsplads, plus plads til min racercykel, home trainer. Og herinde har jeg tænkt mig at lave et, hvad kan man sige, gæsteværelse, ekstra rum. Så er vi altså ude under den overdækkede, og der er altså låge/hegn herud til indkørslen. Super fint. Og ja, det er rigtig stort, så der skal selvfølgelig bare stå det her spisebord og nogle stole. Og som sagt, indgang til fyrrum og vaskerum. Herinde er der også fryse. Så er der simpelthen en indbygget, hvis man kan kalde det, hønneboks. Og hernede for enden, hvor den overdækkede stopper, der har vi et godt langt rhododendronbed med lidt hortensia og så videre. Og så er der simpelthen en indhegning ud til forhaven, der sælger havde hund. Men det passer mig meget fint, for jeg har en del bekendte med hunde. Og ja, altså herom fortil, så er det egentlig bare græs om foran huset. Der er lidt plantekasser her. Der skal jeg nok lige have købt nogle nye, og så sat nogle lidt større nogle. Og så kan vi gå om i baghaven. Og den fortsætter altså bare her med sten hele vejen. Mega fint. Og så ender vi altså her med baghaven. Og der skal jeg have mit lounge setup, og højst sandsynligt også en pergola, så man kan overdække det, hvis man har lyst. De har simpelthen været så søde at lade deres bålfad stå. Så jeg har faktisk 2 bålfad nu. Så det er altså bare en helt enkel græsplæne. Der er lidt tørresnor og lidt skur, der er udgang ud til marken. Og så er der så en markvej her, man kan bruge, hvis nu man skal have traileren dernede, når man skal klippe hæk eller et eller andet. Og så er der altså et æbletræ her, og der var også et æbletræ om i forhaven. Så ja, det er altså det. Og bonus, så er den her fine ting. Det er altså en hindbærbusk. Og det ser jeg altså rigtig meget frem til at gøre brug af. Og som sagt, en masse rhododendroner. Min mormor sagde også, der var lidt andet, som jeg ikke ved, hvad er. Men jeg ved da det der hortensia, så det er super flot. Og og så kan man så se, huset er rødt murstenshus, men de har så valgt at puste hvidt her indenunder, så det matcher indenunder den overdækkede. Så det er altså mit nye hus. Jeg forstår det stadig ikke.
Jeg synes, det er så surrealistisk, at jeg har købt et hus. Og jeg synes, at det er det perfekte hus for mig. Der er 3 kilometer ind til Sakskøbing centrum. Jeg har en nabo på hver side, men ellers så er det ret øde herude. Som sagt, der var mark i baggrunden. Og lige over på den anden side, der har jeg en meget lille lagerbygning. Der ligger et entreprisefirma herude, så de har lige lidt opmagasinering derovre. Men lige om på den anden side, det der er vandet altså. Så mere idyllisk bliver det altså ikke, synes jeg. Ja, og så synes jeg bare, det er et godt og pænt hus. Det er relativt nymoderne, men stadigvæk charmen ved murmestervilla og de her detaljer, der er rundt omkring. Det kommer jeg nok ikke ind på, men omme på facaden, der under vinduerne, er der nogle rigtig fine detaljer. Ja, nyt og flot køkken, og ja, det er bare godt og vedligeholdt. Idiot sikkert, som jeg har sagt hele vejen igennem. Men ja, det tænker jeg egentlig var det for nu. Nu har jeg sådan lidt fortalt om processen og hvordan der beledes. Og så tænker jeg, at når jeg er kommet helt på plads, så kommer der selvfølgelig en ny house-tour. Ja, så det var nok bare det for den her video. Men tusind tak, fordi I har set med. Det var jo en video, som ikke har været længe undervejs. Men jeg har ikke lagt video op i... den glider der meget, den her. Jeg har ikke lagt video op i 2 år herinde på YouTube. Så det bliver altså debut. Efter 2 års pause, så er det altså, at jeg har købt et hus. Helt sindssygt. Men som sagt, det er tirsdag i dag, jeg har fri fra arbejde, og nu skal jeg altså til at bære en masse flyttekasser ind. Hold da op, jeg kan ikke snakke. Og så kommer min mor og morfar her i løbet af formiddagen, og så skal vi til at begynde at male stuen, da det er der, at de fleste møbler skal ind først. Og så kommer min far senere, når han har været på arbejde, og så starter han i soveværelset op ovenpå master bedroom. For det er ligesom de 2 vigtigste rum, for det er der skal mange møbler ind her om et par dage. Så ja. Men igen, tak fordi I har set med, og så håber jeg bare, at I vil følge med i næste video. Hej!